set med mine briller på, nu er jeg overhovedet ikke akademisk anlagt på nogen måde, men set med mine briller, så har vi alle sammen skulle have nye huse og en helt ny bilpark de sidste 10 år. Så lige nu har vi ikke sparet noget som helst. Tværtimod, vi har bare brugt meget mere end hvad godt var i virkeligheden. Så ja, det er vi også i gang med her. Vi bygger også et hus, det koster også noget, selvom det er træ. Man kan sige, det fede ved træet er bare, selvfølgelig, vi støber en betonsokkel og producerer nogle vinduer og alt muligt andet, men det træ her, det har trods alt stået ude i skoven og groet op. I dag, man kan sige, i dag der gror træer ude i skoven ved 10 grader, ikke, mens vi sidder her i regnvejr. Betonelementer, de skal produceres ved 1000 grader. Så hvordan fanden man kan producere grønne betonelementer ved 1000 grader og regne dem næsten lige så grønne som et træelement, som bliver produceret ude i skoven, det ved jeg simpelthen ikke. Og skoven kan vi bare genplante. Vi kan sørge for, at der står skov igen om 30 år. Beton kan vi ikke genplante. Vi har ikke opskriften på beton. Vi kan kun producere beton ved at brænde kalksten, som så bliver til beton. Og vi skal bruge en masse fossil brændsel, en masse olie og en masse gas, som vi heller ikke har opskriften på. Det er bare nede i jorden, men det er jo millioner af år undervejs. Så det er sådan en underlig måde at regne sig selv grønnere på, kan man sige. Men der er noget sjovt i det der med, generelt synes jeg, at snakke om de huse, vi tegner på papiret, og så de huse, der bliver bygget i virkeligheden. Der er ligesom på en eller anden måde en kulturkløft der, hvor at inde på tegnebrættet, der kan alting lade sig gøre. Man kan regne et hus mega grønt, selv i beton og i mineraluld, og så når det kommer ud i virkeligheden, så skal alle de her mursten, de skal jo brændes, og mineralulden skal produceres. Ja, man kan altid få papiret til at passe. Og det er også den vej, vores regering lige er på vej hen nu, det er, at vi skal nok nå vores klimamål på de 70%. Det er jeg stensikker på. De skal nok stå og sveje med det grønne flag i 2030, eller hvornår det nu er, vi skal nå de der 70% der. Men spørgsmålet er, om historien er mere eller mindre sandfærdig, når vi så når der til. Det er så, hvordan vi så når det. Om det er ved at lave de her løgnagtige CO2-kvotehandler, det ved jeg ikke. Men der er jo faktisk noget sjovt i det der med at snakke om at få bygget et hus, der kan tåle at stå ude om natten. Ikke? Altså, i dag, der bygger vi bygger jo huse i dag, hvor jeg sådan tænker, for pokker, vi er så mange kloge mennesker. Der er så mange ingeniører og arkitekter og mennesker, der sidder og regner på det. Og selv murstenshuse uden udhæng, de får altså også våde hulmure og så videre. Så selvom vi bruger en masse penge på energirammeberegninger og arkitekter og alt muligt andet, så må vi jo bare erkende, at husene er ikke nødvendigvis klogere af den grund. Og det er jo eftertænksomt i virkeligheden, når der nu har siddet så mange mennesker og skulle have så mange penge for at regne og fortælle. Så derfor så synes jeg, det er en god idé faktisk, at det er også et godt råd herfra. Den håndværker, der bygger, han lægger jo hånden på kogepladen, når han får et sæt tegninger, han bare skal bygge efter. Du må godt som håndværker i dag sige, jamen kære kunde, du har tegnet et hus, som jeg ved, at jeg kommer til at få bøvl med. Fordi det her, det er bygget af plastik og fugemasse og nappa og nylon og skidt og lort, som vi i virkeligheden ikke kan holde til at bo i som mennesker, fordi det afgasser en masse lort og bruger en masse CO2 og alt muligt andet. Så derfor så jeg tror, mit største råd, det er også sige nej. Hvis du synes, der er noget her, hvor du føler, at du kan komme i klemme, så sig nej. Lad være med at bygge det. Så gå efter nogle af de andre penge i stedet for. Det kræver selvfølgelig, at man har en økonomi, så man kan sige nej. Nogle gange bliver man nødt til at skal bygge et eller andet lort for at skrave sin månedsløn hjem. Men ja, det vil jeg bare ikke være med til. Kan man ikke godt sige det, Ralle? Det er flot sagt. Det er flot sagt. Ja, men det kommer lige fra hjertet af. Sig nej for fanden. Sådan. Det er fint det her. Så har vi sådan set lavet sådan en form for sadling her, kan man sige, som den her den kommer til at lægge ind i. Så er der lige 2 mere, og så banker vi den i, og så er elementet egentlig klar til at blive rejst. Skal vi rejse det i dag? Nej, det gør vi sgu ikke. Jeg laver bare lige de her 2 her. Jeg kan ikke nå mere. Ja, jeg har et møde i eftermiddag. Et meget vigtigt møde, som handler om bæredygtighed, Rasmus. Jamen, det kan jeg ikke sige noget om her.
Men vi er blandt ind i alt muligt. Alle mulige sjove ting sammen med alle mulige. Blandt andet med universiteterne, og der er en masse forskere og sådan noget, der forsker lige nu i træhuse. Og sjovt nok, så var træ jo egentlig det, der var her allerførst. Vikingerne, de byggede jo i træ for 1000 år siden. Det er ligesom om, det er bare glemt. Så nu skal vi have universiteterne og alle de der skal have tryghed ved træ. De skal lære det igen. Vi er jo et murstensland. Vi har bygget i mursten de sidste 100 år. Det kan man jo se, hvis man kigger på de store byer. De er jo bygget op af røde mursten alle sammen. Ikke fordi der er noget galt i det. Nå, vi kører videre. Man kan jo egentlig sige, nu når jeg lige sidder her og bruger mine kloge hænder. Nu kan jeg lige se i nyhederne i går, at Mette Frederiksen og company, at de har sagt, nu skal vi til at have håndværkerfagene tilbage og have gjort det smart at være håndværker igen. Det er jo fordi, vi kommer til at akademisere os lidt ud af en eller anden streng her de sidste 20 år. Og det kan være en kæmpe svaghed, hvis ikke man selv kan producere de huse, man skal bo i. Og det kan være en kæmpe svaghed, hvis det er sådan, at vi alle sammen kommer til at akademisere os. Og det er godt, at de nu vil have hjemkundskab og håndarbejde og sløjdlokalerne varmet op igen på skolerne. Der er der nogle stykker her, der har råbt for de sidste 10 år. Og glemmer vi det, så ender det jo med, at det bliver folk fra udlandet, der kommer til at bygge vores huse. Altså så er det, vi skal til at ringe efter litauerne og polakkerne og alt muligt andet. Og det er en kæmpe svaghed. Det er en kæmpe svaghed, når inderne og kineserne skal sy vores tøj, fordi vi ikke selv gider. Eller fordi vi selv har glemt det. Det er bare godt. Det er godt, at regeringen lige er ved at vågne op. På den front i hvert fald. Sådan. Det ser sgu meget godt ud, det der. Så prøver vi lige at lægge den i. Hvad sagde du? Hvad sagde du, Rasmus? Er han tilfreds? Det er godt nok. Det er så fint, det der. Så skal den egentlig bare lige skrues efter, og så er det sådan set ligesom det skal være. Tror du ikke snart, vi lige skal have en kop kaffe lige i det her møgvejr her? Eller hvad? Så. Nu kommer regnen også. Det må man sige. Lad os gå ind. Skal du se herinde, hvor man jo faktisk ikke engang have sko på. Der har jeg så nogle fine nogen her. Også nogle til dig. Nej, sådan der. Det er håndværkermenuen, det der. Jeg spiser sådan lidt forskellige mysli. Jeg skal lige have lidt at køre på. Jo. Og så drikker jeg rigtig mælk. Komælk. Det er med komælk, ja. Hvad hedder det? Er det ikke sjovt, man kan få mandelmælk og alle mulige typer mælk. Men man kan regne sådan noget mandelmælk og rismælk og sådan noget der, selvom det kommer fra den anden ende af verden. Vi producerer ikke mandler i Danmark, så vidt jeg ved. Der er ikke ret mange. Og så kan man så stoppe 500 mandler ned i sådan en mælkekarton. Det er der en maskine, der presser mekanisk, og så kan man kalde det for mælk. Om det er sundt at spise så mange mandler, ved jeg ikke engang. Men jeg ved heller ikke, om det er sundt at drikke mælk. Det er der sikkert mange, der synes, det ikke er. Men i forhold til en ko, der står på marken og spiser græs, og kan lave mælk, ikke? Det er vildt nok, at man så kan regne en mandel fra den anden ende af verden grøn i forhold til mælk. Kan du nu sætte dig ned og spise? Spis dit komælk.
Men synes du ikke, det er sjovt, at man bliver nødt til på sådan en mælkekarton her at skrive, at mælken kommer fra køer, der spiser græs? Jo, det er jo fuldstændig sindssygt. Men Koen har da altid spist græs. Jamen det har den da. Men Nu bliver vi nødt til at gøre opmærksom på det. Jamen så er vi jo ude i sådan en landbrugssnak, ikke, med at de får jo fandme også soja fra Brasilien, og de får jo alt muligt pis og lort. Modgift for, at de ikke skal blive syge, fordi de står så mange i stallene, og jeg skal komme efter dig. Jeg ved ingenting om landbrug, men jeg ved alligevel nok til, at vi skræddersyr det hele på grænsen til, at man driver rovdrift på det. Og det er jo uanset om vi stiller 5.000 svin sammen, så de står for skuldersår, ikke? Og det samme med køer. Altså, vi er blevet så gode til at producere og sprøjter så meget gift på vores mad, at vi bliver skide syge af det, og vi fucker vores grundvand op og alle de der ting. Og det er jo bare kommet sådan langsomt igennem 40 år, hvor det også har været på et eller andet tidspunkt tilbage i 80'erne, har det også været sådan en smart ting. Hold kæft mand, vi kan putte stråforkorter på kornet. Det vil sige stråforkorter, så vælter kornet ikke i vinden, så bliver kornet kun så højt her. Altså selve strået, ikke? Og så ser man ikke sådan bagsiden af guldmedaljen, at det er et eller andet, man gør noget kemisk ved det. Og det er det samme med koen. Fra naturens side kan den måske give 15 liter mælk om dagen, ikke? Men lige pludselig, så får vi opdateret kosten, og vi får afledet køerne så specielt ud af en eller anden retning, at en ko, den kan give 40 liter mælk om dagen. Og det er jo vildt nok, at det kan lade sig gøre. Altså vi kan jo gøre alt muligt, men til sidst så følger der bare nogle sygdomme med, når man avler ud af en eller anden streng, eller når man putter 5.000 svin ind i den samme svinestal, og bliver nødt til at slå besætninger ned på grund af alle mulige sygdomme og pisselort. Så jeg siger ikke, at vi skal tilbage til små landbrug, men der er noget godt i, at en grisestal, det er 50 svin, der står sammen ved en lille bitte landmand. Så er der også flere landmænd, kan man sige, ligesom der var før. Nu står der store svinefabrikker, hvor rationalet det går fuldstændig ud af det. Altså kan man sige, det rationelle i at være landmand i dag er jo... Du kan være en totalt dårlig landmand og ikke finde ud af at drive forretning, men du skylder så mange penge, du kan skylde 15 millioner kroner, så kan banken ikke engang lukke dig, selvom du er en dårlig landmand. Er det ikke sjovt? Det er jo så vildt, at det er alt der. Vi snakker jo om fødevarer her, ikke? Altså... Det er noget, vi har brug for, men alligevel... Det er bare en skam, det ender der. Men jo, det er svaret på dit spørgsmål. Det er mærkeligt, man bliver nødt til at skrive på en mælk, at koen den kun har fået græs. Det er for helvede, det er en ko, der næder. Den næder kløver og græs. Fanden. Spis din morgenmad, Ralle. Tak.